Manden, hunden og kokken kalder vi vores lille serie om trøfler fundet i Marselisborgskovene i Aarhus. Nu er vi nået til kokken, helt præcist Michelin-kokken Wassim Hallal, der er den glade aftager af de trøfler, som Rune og hunden Asti finder. Så tager vi med tynde skiver og lægger et lag af trøflerne. Her er en trøffel kommet i de fineste kokkehænder. Kokken er Wassim Hallal fra Michelin-restauranten Frederikshøj. Og lige den her trøffel, den er nærmest fra restaurantens baghave, nemlig Marselisborgskovene syd for Aarhus. Trøfler er i en top 5 af ingredienser på Frederikshøj. Vi har det stort set altid på menuen. Ja, er der noget der? Det her var ikke muligt, hvis det ikke var, fordi hunden Asti og dens ejer Rune Richtendorf sammen har gjort en stor kulinarisk opdagelse. Yes, det var den første trøffel. Vi har gæster, der kommer fra Tyskland, der kommer fra København, der kommer fra Nordjylland. De tror ikke på det. Jo, det er sandt nok. Der vokser trøfler i Østjylland. Altså, når man står med sådan en trøffel her, så den ser jo ikke særlig appetitlig ud. Den er jo mudret, den er mørk, den ligner bare en klump ler. Og alligevel er det i verdens fineste køkkener en dyr og eftertragtet delikatesse. Wow, sådan her skal trøfler se ud. Men Wassim var noget skeptisk, da Rune første gang kom forbi det travle køkken. Den første gang, jeg ser Rune, det er, at han kommer forbi et meget ydmygt menneske med en lille pose trøfler og siger, at dem har han fundet ud i vores baghave. Og jeg spørger ham, nej, det har du ikke, det kan ikke være ægte. Og han fortæller så, at han har haft den her hund, som han har haft op i Gotland og træne i x antal mange timer. Og det er rigtigt nok, at han er selv skolelærer, så han gør ikke kun det her på hobbybasis, men han har fundet dem herude, og det havde han tænkt sig at blive ved med. Og vi får de her trøfler ind, og det kan jo ikke passe. Og altså, han sad rigtig længe og snuste og følte og skar i trøflerne. Og så kigger han mig dybt i øjnene, og så siger han til mig, er du egentlig klar over, hvad det er, du har her? Jo, det var Rune bestemt klar over. Jeg var helt euforisk. For før Asti blev sendt ud i skoven for godt 2 år siden, er der ikke fundet mange trøfler i Danmark. Altså, de sidste 100 år har man jo haft nogle af 20 trøffelfund. Der var 53 gram i den lille pose. Hvor meget tilskud til en lærerløn kan det så være? Jamen altså, jeg får ikke så meget, men det kan lige betale dieselen til Aarhus og hjem igen. Okay, og hvad siger kokken så? Jeg betaler ham det, han skal have. Og han har ikke helt fundet ud af, hvad en trøffel er værd endnu. Nej, Rune kan måske godt skrue op for prisen, for i oktober sidste år kostede italienske hvide trøfler 19.000 kroner kiloet. Og der gik nærmest en uge, så kostede den 40.000 kroner kiloet. At vi startede med den lige den første uge, og så heldigvis så kom Rune ind ad bagdøren og sagde, nu er den danske trøffelsæson gået i gang. Så tænkte vi, yes, så blev vi fri for at købe den hvide trøffel. Så det gik fra at koste 20.000 til 40.000 på en uge. Og den danske trøffel koster? Nå, det må vi så gætte os til. Men trøfler er dyre, blandt andet fordi man først lige skal bruge ca. 1000 timer på at træne en hund, have rigelige mængder af makrelkræs på tube til belønning, og så skal man ud i en skovbund og lede. Så vi børster bare lige jorden af den, og når vi har gjort det, så skyller vi den bare lige kort. Den er helt frisk. Altså jo hurtigere, jo friskere er de. Trøfler holder sig bedst friske i papir i en bøtte med ris. Altså der kan de stå i 14 dage, en uge 14 dage. Wassim serverer trøflerne rå, men koger dem også, som her i en hjertemuslingesuppe. Og jo længere tid de koger på dem, jo mere får du den her lidt sirlig, sarte trøffelsmag ud i muslingesuppen. Og hvordan smager de danske trøfler? Jamen, det er svært at sige, men sådan en jordet nødsmag på den gode måde. Kan man sige det? Det her er smør, blandet med trøffel og forklædt som en trøffel. Så ser den sådan her ud. Så en god tartar med trøffel på. En god risotto med trøffel på. En røræg til morgenmad med et lag af lidt lækker trøffel. Det er fantastisk. Rune har også sine favoritretter med trøffel. Ganske simpelt. Fyld nogle æg i sådan en tætsluttende beholder her. Hernede i. Luk. 3 dage i køleskabet. Så koger du de her æg. Det her, det kan anbefales. Det er super godt.
Rune har fået lavet en snaps på sine trøfler, men ingen af dem har fidus til trøffelolie. Det er ikke en skid med trøfler at gøre. Det er mange gange det, der gør, at folk ikke kan lide trøfler, det er, at de har smagt trøffelolie. Så som udgangspunkt, hvis man gerne vil opleve en rigtig trøffelsmag, så spis den frisk. Altså, jeg møder jo stadigvæk nogen, der siger, du finder ikke en skid ude i den skov. Altså, de siger folk. De tror ikke på det. Er det vigtigt? Ej, lugter godt. Ja, man kan se de 2 tidligere afsnit om det lille aarhusianske trøffeleventyr på vores hjemmeside tv2østjylland.dk.